Nå, hej igen og velkommen til min computer. Og hej. Og det her, det tager lidt lang tid, så vi skal lige vente. Og venter, og imens skal vi lige tale om. Ja. Ingenting. Ja. Stadig kedeligt, ligesom sidst. Det er kedeligt. Og jeg ved det. Det er meget kedeligt. Det er faktisk ret kedeligt. Vi går lidt rundt. Ja, så kan I se, at her har vi et bord. Der er sofa og fjernsyn, lys, læselandskab. Og her har vi, den har vi, ja, julekalender, julesætkalender og skrivebord. Og mens vi venter, skal vi lige se, at den faktisk er færdig. Nå, så ja, sådan. I kan godt se min hånd, ikke? Ja, det kan I. Nå. Single player. Jeg tror, vi starter en ny en. Ja, det gør vi. Vi starter en ny en. Det bliver rigtig godt. Ikke rigtigt. Ikke fortæl min mor det. Nå. Sådan. For en slags. Hvad for en slags? Hvad for en slags de her? Nå. Dreng. Og ej, den der. Den lige før. Nej. Ja. Ja, sådan. Ja. Ja, det. Yep. Vi skal sådan kind of sende. Så. Nå. Så. Hvad skal vi kalde den? Den skal hedde Finleaf Growlord Gulpton. Det kalder vi den for. Så vil jeg starte rene vin. Gulpton. Det er det, han skal hedde. Så den her. Ja. Sådan. Så venter vi bare. Og vi ses i næste afsnit. Hej hej.